Jo, jo! Ja, ja! Det her, det er en julesang. Rigtig julesang? Ja. Fra, fra os. Hvor er det svinet? Og mig. Fyrtårnet. Vi begynder nu. Nu. Na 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 na. Det her, det er en sang. Na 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 na. Om en mand. Na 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 na. Det var midt i december. Na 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 na. Og det var mega koldt. Na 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 na. Han gik ud af alene. Na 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 na. Og havde ingen venner. Na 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 na. Men så han et hus. Na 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 na. Og han frøs mega meget. Na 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 na. Han gik sgu ind i huset. Na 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 na. Og der var ingen hjemme. Na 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 na. Så han et par sokker. Na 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 na. Og de var mega våde. Na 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 na. Så tog han sokkerne på. Na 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 na. Og havde det ikke så godt. Na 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 na. Han blev skudt for kølet. Na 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 na. Og nyset en masse gange. Na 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 na. Så begyndte han at hoste. Na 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 na. Og han nøs også meget. Na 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 na. Og havde pæn i ørene. Na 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 na. Na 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 na. Han tog sgu strømperne af. Na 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 na. Og lå sig i en af sengene. Na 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 na. Så faldt det han sgu i sted. Na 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 na. Og snorkede mega meget. Na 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 na. Så blev han rask igen. Na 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 na. Og det var pisse dejligt. Na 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 na. Nu var han mega glad. Na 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 na. Og jublede vildt. Na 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 na. Men så kom der sgu en jæger. Na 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 na. Han boede i huset. Na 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 na. Han trak sin gun og sagde. Na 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 na. Han sagde. Na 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 na. Hvad laver du mon her? Na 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 na. Er du en indbrudstyv? Han sagde nej for helvede. Na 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 na. Og så grinte de begge. Na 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 na. Men så tabte han hatten. Na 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 na. Han samlede den op igen. Na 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 na. Og så opdagede manden han havde. Na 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 na. En stor fed bøjle på. Na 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 na. Han grinte frygtelig meget. Na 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 na. For han havde også et fuld skæg. Na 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 na. Og sit lille mustache. Na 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 na. Og det var pisse dejligt. Na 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 na. Yeah yeah yeah. Var det en god julesang? Eller kan I bare lide den? Ja, altså, kan I lide jules? Kan I lide den, eller er det bare en god julesang? Som Pyrus vil sige. Nej. Nej, forældre. Det vil han ikke. Den optår. Okay, så slutter vi herfra. Ja. Farvel. Goodbye.